15-16 år, da jeg selv indså, at jeg var 18, lige lidt over 18. Da jeg var 15, jeg vidste ikke helt, hvad det hed. Jeg vidste ikke, hvilket navn man puttede på de følelser, jeg havde. Og da jeg sådan blev klar over det, så tænkte jeg jo lidt over, hvordan skal jeg få det sagt, og hvordan må de tage det og sådan noget. Men de tog det faktisk rigtig pænt. Jeg har ikke haft noget negativt omkring det overhovedet, faktisk. Så jeg har været heldig. Ja, det er et godt spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes tiden i dag selvfølgelig har ændret sig en del. Det er nok mest mændene i dag, der har det sværere, end vi kvinder har. Desværre. Men hvorfor det? Fordi det er anderledes. Det kan mange folk have svært ved at acceptere. Hvad kan man gøre? Jamen, jeg synes jo, at allerede nu er der jo mange forskellige ting, sådan undervisning eller kurser eller parader, diskoteker. De forskellige klubber har nogle små, hvad kalder man sådan noget, ungdomsklubber, hvor du kan komme ned og få stillet din nysgerrighed, hvis du har nogle spørgsmål omkring det. Men det er nok mest dem, som måske er i tvivl, der bruger det, som man sådan helt rent kan gøre. Jeg tror aldrig, jeg skal selvfølgelig aldrig sige aldrig, men jeg tror, at der vil nok altid være nogen, som har svært ved det af den ene eller anden grund. Men det skal nok blive bedre, det er jeg da sikker på. Jamen, først og fremmest så er det jo blevet lovligt for os at blive kirkeligt viet. Vi bliver ikke gift helt på samme måde som heteroseksuelle, men vi får den kirkelige velsignelse på vores partnerregistrerede ægteskab. Derudover så kan vi jo adoptere børn fra andre lande, og vi kan få børn sammen via IVF-behandlinger, hvor den, som ikke har båret på barnet, kan lovligt adoptere og være medmor, hedder det. Og så får du fuldstændig samme rettigheder, som hvis du har været faren. Så det er selvfølgelig store forandringer, og noget, der har stor betydning for ens normale liv med sin partner. Så det er store forandringer, og det er rigtig fint.